godt på. Jeg gider ikke at læse. Ups, det er en skolebog. Bare vent, du får test nu. Hjælp! Jeg løber. Du stører mig, din abenumse. Åh nej, han knæder mig. Du kan ikke sige nej. Han fik mig med. Hey, du der. Hold. Ja. Åh nej. Jeg vandt. Nej, du har ikke. Åh nej. Han har et elastik. Jeg kan ikke bide her. Skyd. Hvor er det bitte lort? Jeg fik ham igen. Du dør. Abepot. Abenumse. Ej, din abe. Hvad har du gang i? Åh nej. Hallo? Jeg vandt. Aldrig. Din abe er dine. Åh nej. Han slår mig med hans hemmelige våben. Hvad? Du... Nej. Jeg faldt om.